hedder Jasmin, og jeg går i 2. C her på Tårnby Gymnasium, og jeg vil fortælle jer lidt om undervisningen her på TG. Godmorgen, 2. C. Godmorgen. Timerne på TG er meget afvekslende. Nogle gange har vi selvfølgelig helt almindelig tavleundervisning, men lærerne er også rigtig gode til at prøve at finde på nye måder at lære fra sig på, så undervisningen kan blive lidt varieret, og det kan blive lidt sjovere at lære noget nyt. Jeg har da ikke tid og kræfter til at lære dem op som et Men jeg har tid til at dræbe sådan en verden her, den nægter jeg simpelthen at leve i. Lad os gå en tur rundt på skolen for at se, hvad der sker. Hej Nikolaj. Den gode undervisning for mig, det er, når at lærer og elev sammen arbejder ret aktivt for at nå nogle erkendelser. Og det gælder både, når det er svært og når det er let. Jeg kan særlig godt lide, når eleverne lægger et stykke arbejde for dagen, og vi faktisk sammen skaber nogle erkendelser. Det synes jeg er rigtig fedt. Vi lægger vægt på et godt læringsmiljø på TG. Det betyder, at vi lægger vægt på faglighed, vi lægger vægt på gode, veluddannede lærere, og samtidig ved vi, at hvis man skal lære noget, så skal man også have det godt. Så faglighed og socialt miljø, det går hånd i hånd på TG. Jamen altså, den gode time, det er den der, hvor man slet ikke opdager, at den er gået. Pludselig er der en, der stiller det der uforudsete spørgsmål, så man kommer op og flyve sammen. En god underviser skal kunne få eleverne til at føle, at de kan koble teori og praksis. Der er rigtig mange gymnasieelever, HF-kursister, som oplever, at der er en del teori, når de kommer i gymnasiet, og det skal blive spændende for dem. De skal kunne bruge teorien til at knække de koder, som ligger i vores samfund. Men undervisningen den foregår ikke altid kun i klasseværelserne. Lærerne foretager også ekskursioner, så vi kan komme ud og se, hvad fagene kan bruges til, når vi ikke går på gymnasiet længere. Og jeg byder velkommen til vores gymnasiesmagsdommere. De er fra Tårnby Gymnasium. Jeg har desværre ikke muligheden for at vise jer noget fra alle de forskellige fag her på Tårnby Gymnasium, men jeg håber, du har fået et lidt bedre indtryk af, hvordan tingene foregår her på stedet.